og velkommen tilbage til min kanal. Jeg tænkte, jeg ville teste en masse nye produkter på kamera med jer i dag, og de er alle sammen tilsendt til mig i PR. Skal jeg selvfølgelig huske at sige, jeg har sådan lidt blandet her, eller det vil sige, jeg har to brands. Jeg har en Smashbox primer, og så har jeg nogle nyheder fra Gosh. Det er 100 år siden, jeg sidst har testet nye produkter, så det tænkte jeg kunne være meget sjovt, og så skal vi bare have en lille chit-chat i dag. Men skal vi bare se at komme i gang, så den her video ikke bliver alt for lang. Jeg starter med at prime min hud med en primer fra Smashbox, det er deres Photo Finish Reduce Redness Primer. Jeg ved, at Smashbox reformulerede størstedelen af deres primer på et tidspunkt. Jeg tror måske, det her er den nye formulering. Jeg har ikke prøvet den før. Men den kommer ud som sådan en grøn primer. Det lige jeg nok tænkt. Og så er den, skulle den meget gerne være sådan farvekorrigerende. Så jeg prøver bare at smøre den ud i hele ansigtet. Åh nej, den føles som sådan noget Benefits Professional Slippery Silikone Halløj. Det kan jeg allerede sige nu, at det her er ikke noget for mig. Jeg afskyr den her følelse på huden. Jeg synes, det føles kvælende og tilstoppende, og det får som regel min foundation til at skøjte rundt. Jeg skal ikke kunne sige, om det også vil være tilfældet med det her, men det går jeg ud fra. Det føles ikke som en konsistens, jeg har lyst til at have på huden. Nå, off to a good start. Har den så farvekorrigeret? Jeg vil ikke sige, at jeg kan se den store forskel i min hud. Der var ikke super meget pigment i, men jeg har faktisk ikke researchet primer nok til at vide, om der er nogen hudpleje ingredienser i, eller om det bare er den der farvekorrigerende tint. Hvad synes I? Ser jeg mindre rød ud? Det er jo ikke, fordi jeg har så meget rød med i huden i dag egentlig, men jeg har som regel lidt herude på kinderne. Til foundation har jeg en ny en fra Gosh, og det er deres Chameleon Foundation Natural Coverage. Og det her skulle være sådan en foundation, som tilpasser sig lidt din hudtone. Jeg har den i farven 02 Light, og kommer med en pumpe. Jeg har ikke prøvet særlig mange af Gosh's foundations faktisk. Jeg har kun prøvet en enkelt en, sådan en meget tyndt flydende en, kan jeg huske, en foundation drops, og den kunne jeg godt lide. Kommer ud som sådan en hvid foundation her. De her farveskiftende produkter, der er det jo egentlig bare farvepigment, der ligger i sådan nogle små kapsler, og de springer så, når du begynder at tone det ud og kommer noget mekanisk tryk på, og så kommer pigmentet ud på huden på den måde. Så det er ikke fordi, at de på magisk vis skifter farve, når du påfører dem, der ligger simpelthen bare indkapslet pigment. Men det er jo en sjov gimmick. Og nu må vi se, hvordan farven er, fordi jeg har jo den her, og jeg har jo ikke testet den overhovedet. Men det plejer at være den lyseste farve, jeg skal have. Min nummer 2 er den lyseste i Gosh sortiment. Jeg tager bare min beauty blender og begynder at tone ind. Det her skulle ud fra, hvad flasken siger, være en naturligt dækkende foundation. Det passer mig sådan set også meget godt. Jeg synes, at min hud har det helt fint for tiden. Jeg har lidt røde mærker tilbage for nogle bumser, men det er sådan mit evige problem, skulle jeg lige til at sige. Og så fik jeg en bums lige her på kinden, mærkeligt nok. Når de siger natural coverage, så mener de virkelig natural coverage. Er du så færdig? Den har godt nok ikke dækket ret meget, men altså, de har jo heller ikke lovet mere. Jeg kan stadig se stort set det hele igennem, men jeg føler, at jeg har fået sådan lidt lys tint i ansigtet, altså som om, at der stadig er noget af den der hvide farve tilbage, om den bare skal have lov at varme lidt op på huden, er jeg ikke helt sikker på, men der er godt nok ikke meget dækning i den her. Det er helt sikkert en foundation til dig, der godt kan lide et super, super, super naturligt resultat på huden. Det gode ved sådan nogle let dækkende foundations er jo så, at man ikke rigtig kan se dem på huden, så det er jo altid positivt, så man ikke ender med sådan en foundation face. Jeg har sådan en L'Oreal concealer her, jeg lige går ind med på de steder, jeg gerne vil have dækket en lille smule mere. Så bumserne og næsen og så videre. Jeg er not gonna lie, den her foundation er lige det lyseste til mig, men det kan vi jo fikse med lidt solpuder. Nå, concealer, puder, solpuder, contour, blush og læbestift er nu på. Og jeg synes faktisk, at foundationen ser rigtig, rigtig flot ud. Jeg er ret tilfreds med, hvordan min hud ser ud. Den ser ekstremt naturlig ud. Og så har den sådan en lille, let, sådan næsten satin finish, og jeg synes, det er enormt pænt. Det føles helt, helt, helt let på huden. Jeg kan slet ikke mærke, at jeg har produkt på. Så indtil videre, så er der et thumbs up til den foundation. Jeg fandt faktisk lige et brynprodukt, jeg sådan på ingen måde har lyst til at prøve, men som jeg alligevel har tænkt mig at prøve. Det er fra Essence, og det her er deres The Eyebrow Pen. Semi-permanent står der på den. Det her, det er simpelthen sådan en lille flydende øjenbrynspen, som er delt sådan op i tre hakker. Det ligner en lille gaffel, som du så tegner din øjenbryn på med. Jeg har virkelig ikke lyst til det her.
Den har ligget i min make-up-punkt, fordi jeg ikke tør bruge den om morgenen, inden jeg skal på arbejde. Men det er lørdag lige nu, så det eneste, jeg skal, det er at sidde og filme herhjemme. Så hvis min øjenbryn er kaos, så kan jeg altid lige disclaim det i starten af videoen. Jeg skal ikke ud blandt andre mennesker. Deep breath. Let's do this. Jeg har ingen idé om, hvordan fanden man gør det her. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Wish me luck. Jeg tror, vi starter med at tegne nogle små hår, som jeg normalvis ville gøre. Og man kan sige, at hvis den her tegner tre hår ad gangen, så burde det jo kun tage mig en tredjedel af tiden at lave mine øjenbryn, kan man sige. Shit. Altså umiddelbart ser farven ud til at være ret god til mig. Synes jeg, den er dejlig kølig i tonen. Ikke noget rødt her. Which I like. Okay. Hvorfor er jeg så nervøs over at bruge et fucking brynprodukt? Jeg ved ikke, det er bare så snart det er flydende, så tænker jeg, dang it. Det er sådan lidt scratchy at bruge på huden. Det gør lidt ondt. Altså, not gonna lie. Det er sådan, det niver i huden. Meget lette strøg. Det er ligesom for, måske man skal lægge den lidt ned. Kom nu, tegn for fanden. Altså, jeg ved ikke, om I kan se det. Mit øjenbryn ser ekstremt naturligt ud. Men der er simpelthen sådan et rødme herinde på midten. Måske er det, fordi det irriterede min hud. Eller sådan, at jeg skulle presse lidt, så nu kan jeg se rødme. Nå, jeg tænkte også, at det skulle være sådan lidt en chit-chat-video, det her. Så mens jeg scratcher huden af mig selv her, så tænkte jeg bare lige, at jeg ville opdatere jer lidt på sådan min mål, som jeg har sat mig her i løbet af 2020. Jeg lavede jo et helt podcast om det. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har lyttet til det. Men jeg tracker stadig på de mål, og det går sgu egentlig ret godt. Jeg er næsten i mål med mit vægttab. Det har jeg haft gang i ret længe efterhånden. Men jeg er ikke så god til sådan noget med, du ved, meget hurtige ændringer. Så jeg har prøvet at lave det til en livsstilændring, så det også er medgørligt for mig. Noget, jeg kan overholde på sigt. Hvorfor er det som om, den her ikke rigtig tegner? Prøv at se her. Altså, det er som om, der ikke rigtig kommer noget farve ud, så kommer den, når man så lægger den ned. Altså. Første gang, jeg bruger den, så den skulle ikke være tør. Jeg har ikke haft den liggende særlig længe. Nå, men i hvert fald, så går det skide godt. Jeg kører stadig mit op klokken 5 om morgenen og motionerer. Det går super, super godt med det. Men det er jo efterhånden også blevet en vane for mig. Så det er ret glad for. Det spiller bare max, og ja, som sagt, kan jeg se, at vægten er på vej nedad. Jeg er rigtig god til at få lavet mad selv, som også var et af mine nytårsforsætter, og det hygger jeg mig sgu egentlig meget godt med. Ved du hvad, jeg gider ikke bruge det her. Jeg skal have et eller andet, der rent faktisk tegner på min øjenbryn. Det har jeg ikke tålmodighed til. Men i hvert fald, så går det skide godt med mine målsætninger, og jeg synes egentlig også, at det går rimelig fint med at, du ved, holde mit budget omkring ikke at gå ud og spise for meget, og bare overholde mit budget generelt. Hold kæft, min øjenbryn ser ud af helvedes til nu. Så rimelig igennem med noget brygjød her. Men i hvert fald, update på målfronten hele vejen rundt er, at vi stadig kører hårdt på. Hvordan går det med jeres nytårsforsætter derude? Holder I dem? Det er jo lige her omkring en måneds tid inde, at der er størst sandsynlighed for, at man falder fra. Så hvis man kan push through det, så er man kommet rigtig, rigtig langt mod at gøre sine forsætter til vaner. Og det er jo det, vi gerne vil. Så opdater mig lige nede i kommentarerne. Jeg tager lige og primer mine øjenlåg, for jeg har noget øjenskygge, vi skal teste. Hvad ellers? Jo, altså der er virkelig, virkelig, virkelig fart på mit arbejdsliv lige pt. Jeg har et par interessante muligheder lined op, som er nogle ting, jeg ikke har prøvet før, som jeg er lidt spændt på at se, om det bliver til noget. Jeg kan jo selvfølgelig ikke af gode grunde sige noget om det, in case det ikke bliver til noget. Men bare sådan, du ved, det der med at tage nogle chancer og hoppe ud i noget, jeg aldrig har prøvet før. Jeg elsker det, det er en af mine yndlingsting at gøre. Sådan, hvis jeg får at vide, hey, kunne du tænke dig at prøve det her? Jeg bare sådan, ja, helt sikkert. Lære noget nyt konstant. Og der er et par af den type projekter i pipeline. Og så går det super godt på jobbet. Jeg har fået mit helt eget store projekt selv, så det er skide godt. Og så kører hudtesten, altså fuldstændig sindssygt det store projekt, jeg har arbejdet på længe, som nu er ude. Vi kører ret markant markedsføring på det lige pt. Ja, det ved jeg simpelthen ikke, om vi gør længere, når den her video kommer ud. Men i hvert fald, så har vi mega, mega travlt med det, og det er blevet taget sindssygt godt imod. Den har jeg talt om før. Vi har udviklet en hudtest hos Matas, hvor du får den samme rådgivning online, som du kender nede fra butikken. Det vil sige, vi skræddersyr en hudplejerutine til dig. Præcis som hvis du stod nede i en butik og fik vejledning, fordi der sad rigtige mennesker og analyserer din hud bagved. Det synes jeg er ret sejt, at vi har formået at bygge det uden robotter og AI og shit, som man hører tale om
hele tiden. Jeg synes bare ikke, at det er det samme. Jeg synes, det er upersonligt. Så det er jeg helt vildt glad for, at vi har taget den approach, vi har gjort. Øjenskygge, der har jeg også noget fra Gush her. Det er deres identity i farve nummer 3. Be happy. Der er 9 forskellige farver her i sådan nogle fine jordtoner. Så det første, jeg gør, er at tage den her hudfarve og så lige sætte min primer her. Det gør jeg altid, fordi så toner øjenskygge lettere ovenpå. Men i hvert fald så går det skide godt arbejdsmæssigt, og der er knald på, og jeg føler, at jeg udvikler mig. Og så er jeg altid i godt humør. Jeg er i bedst humør, når jeg har travlt. Ikke når jeg er så travlt, at jeg er sådan, at jeg dør stress, of course. Men jeg kan godt lide at have en lille smule stress i mit liv. Det er sådan, det er der, jeg viber allerbedst. Så tager jeg den her medium, eller sådan halvmørke brune farve faktisk. Når jeg kigger på den, så kunne jeg godt have tænkt mig, at der måske var en lidt lysere brun i paletten også. Sådan, så man ikke går fra ingenting til smoky eye med det samme. Men hvis vi nu bare kommer den lidt let på, så må vi se, hvor det her bærer hen af. Så det går rigtig, rigtig godt på jobbet, og det er jeg glad for. Okay, det var smooth. Undskyld, hvad? Så er det. Den tonede nærmest sig selv. Min generelle problem, som jeg ofte stod på med de billige øjenskygger, er, at de er lidt pudrede i konsistensen, og som regel så toner de simpelthen sammen til en sådan mærkelig brun-grå farve, at man aldrig rigtig kan se forskel på farven. De er simpelthen ikke lige så intense og holdbare i farvepigmentet, som dyre øjenskygger er. Undtagelsen her er Wet n Wild og Colourpop af de øjenskygger, jeg har prøvet. Det er i hvert fald super gode øjenskygger, begge brands laver. Men sådan noget som, altså giv mig en rimmel øjenskyggepalette, og jeg er ved at dø. Jeg synes, det er frygteligt. Jeg synes heller ikke, L'Oreal gør det særlig godt på øjenskyggepalettefronten, fordi de bliver sgu sådan lidt pudrede. Og de her ser også ud til at være lidt til den pudrede side. Det er også tarvligt at sige, at de ser ud til, når jeg ikke engang har haft fingrene sådan rigtigt i dem. Men vi kan jo prøve. Okay, vi tager den borger guldfarvede og kommer over øjenlåget sådan primært på den inderste del, fordi så bruger vi sgu den grønne på den yderste del, og så blander vi, og så har vi det rigtig sjovt. Men jeg synes, det er svært at finde budgetvenlige øjenskygger, der virkelig wower en, så jeg håber, at de her spiller. Jeg linker selvfølgelig til alle produkterne nede i beskrivelsesboksen, hvis der er nogen af dem, I selv har lyst til at tjekke ud. Okay, den her grønne farve toner sig lidt til gengæld ud til ingenting. Så vi prøver lige at bygge en lille smule op i intensitet her. Det var lidt irriterende. Der var netop det der med, at det bliver dusty og ikke særlig intenst i farven. Kan jeg ret godt lide farvekombinationen. Det er sådan lidt, giver mig lidt army vibes, and I'm here for that. Nu går jeg simpelthen ind, er det fjerde eller femte gang, og dupper. Nu har jeg tonet så meget, at jeg ikke toner her mere her. Og så lader jeg kanterne være diffuse, som de er nu. Det vil jeg også gerne have, de er. Men så lægger jeg simpelthen bare øjenskyggen på og rører ikke mere ved den. Så jeg toner simpelthen kun på kanterne her. Ja, det er ikke godt nok. Jeg ved med, at der går 3 timer, så kan du ikke se, at den her har været grøn. Så tager jeg også den grønne farve lidt ned under øjen. Ja, nederste vipper her. Der er den her ret fine, sådan lidt rosa shimmerfarve, som jeg lige tager her på min finger og dupper i den inderste øjenkrog her. Skal jeg lige passe på, at jeg ikke får stukket den ned i den brune sådan af. Sådan her. For lige at highlighte lidt. Det ser ud til at fungere fint. Og tager lige lidt her ind på selve øjenlåget også. Og overlapper med den kobberfarve. Det ser ud til at være en ret skøn farve, men jeg har lidt det problem, at den sgu ikke rigtig vil forlade min finger, når jeg først har kommet den på. Så vi prøver lige med en børste at se, hvad der sker, men det var sgu da mærkeligt. Den vil simpelthen ikke gribe oven på den anden øjenskygge. Jeg har sådan en lille shader her, som jeg lige sprayer med lidt setting spray, bare for at se, om jeg ikke kan få den til at blive hængende. Det er også lidt fjollet, at man skal arbejde så meget for at få et ordentligt resultat med en øjenskygge. Så den fungerer ikke våd, kan jeg så afsløre. Nå, det gider jeg ikke så råd mere med. Der var 2 eyeliner med i den pakke der, og de ser ret cool ud. De hedder Woody Eyeliner, og jeg har en i farven Blue Spruce, og så har jeg en i farven Ash. Jeg har generelt rigtig gode erfaringer med Gush Eyeliner, og deres Metal Eyes er nogle af mine favoritter. Jeg kan lige prøve at swatche dem her for jer engang. Ash kan I se her. Den ligner umiddelbart et produkt, man også kunne bruge i sin øjenbryn.
og så Blue Spruce, som ser helt vildt skøn ud. Hold kæft, hvor er det her en fin farve. Den er der. Desværre så synes jeg ikke rigtigt, at den passer til looket i dag. Jeg tror, det vil se måske lidt sjovt ud med den her, men jeg har virkelig, virkelig, virkelig lyst til at bruge den, så jeg gemmer den, og så tænker jeg, at jeg vil teste den i løbet af ugen, fordi det er eddermame en skøn farve. Det er ikke noget, man ser så tit, synes jeg. Så jeg tager Ash og propper på den våde kant. Og det her, det er sådan nogle eyeliner, du selv skal spidse. Den gik jo nemt på. Jeg kan godt lide, at det er en lysere brun eyeliner. Det er ikke noget, jeg har super meget af i min samling. Det var dejligt nemt. Så hvis den ellers holder, så har vi en vinder. Der var også en mascara her i boksen, og den er virkelig, jeg kan virkelig godt lide indpakningen på den her, så den er ret cute. Den er guldfarvet, og den hedder Catchy Eyes Drama. Det lyder altså meget godt. Sådan en buebørste, lidt Benefit Roller Lash-agtig. Ret lang til gengæld, den er sådan lige så lang som mit øje. Okay, den her børste er lige til den store side, og så er hårene på den indersiden af buen så korte, at jeg skal for langt ind til mine vipper for at kunne få fat i dem. Og det gør simpelthen, at jeg får skubbet dem ned mod huden. Så jeg prøver lige at vende den om, og så bruge ydersiden, eller periferien af børsten her i stedet. Drama har jeg fået. Jeg synes, mine vipper ser ekstremt tætte ud. De er volumøse og meget, meget sorte. Og det er jo rigtig positivt. De er ikke super lange, men de er til gengæld tætte. Hvad fanden er der så gået galt her? Prøv lige at se mit højre øje versus mit venstre. Er det mig, der gør noget forkert her? Eller hvad sker der? Kom så. Sådan. Jeg skal simpelthen lige ned og grave en masse produkt op. Okay, jeg lader det lige tørre en lille smule, og så prøver jeg at gå ind med et lag mere, bare for at se, hvordan den bygger ovenpå sig selv. Jeg har også en highlighter fra Godt. Den her hedder I'm Sparkling, og jeg har den i farven 01 Diamond Dust, som er en guldfarve. Okay, vi skal starte med at swatche den egentlig. Føles lidt hård. Så sådan her ud. Har jeg plads på hånden? Okay. Sådan. Jeg vil gerne være mere patriotisk omkring dansk makeup lige nu, men det ser ikke lovende ud. Måske den bare swatchet dårligt, men der var bare ikke super meget pigment i. Jeg bruger min favoritbørste her fra Jane Iredale. Den plejer at kunne gøre enhver highlighter justice. Vi skal altså please se, at den bare ikke swatches alt godt, men at den er rigtig flot på. Ja, kan I se? That's pretty. Men det, jeg simpelthen savner, det er, at der er mere af en basefarve i. Altså, at det ikke bare er guldglimmer, der kommer af på mine kinder, hvilket det ser lidt ud som om lige nu. Personligt vil jeg vælge sådan noget som The Balm Mary Luminizer, som alligevel er i samme prisleje. Men mascaraen ser ud til at bygge okay op på sig selv. Det er altså svært at vurdere, hvordan en mascara er første gang, man bruger den. Så det her er det færdige look. Skal vi lige løbe det igennem en gang. Primeren føles ikke ubehagelig lige nu. Jeg er ikke vild med den følelse, den ligesom har, når den kommer på huden i første omgang. Jeg vil ikke sige, at jeg synes, det er et dårligt produkt eller noget. Og det føles heller ikke, som om min foundation skøjter rundt på den. Faktisk så kan jeg slet ikke mærke det på min hud, så det er jo rigtig, rigtig positivt. Gav den store color correcting effekt? Nej, det gjorde den ikke. Så har vi foundation, og den er faktisk ret positivt stemt over. Jeg synes virkelig, at min hud ser flot ud. Min hud ser naturlig ud. Jeg kan ikke se den på huden, og indtil videre, det skulle den selvfølgelig heller ikke, jeg har haft den på i en halv time, så ser den ikke fedtet ud eller noget. Nu får vi se, hvordan den holder i løbet af dagen. Jeg skriver updates nede i beskrivelsesboksen, så I kan tjekke ud, hvordan det var i løbet af dagen. Jeg kommer ikke til at lave check-ins, fordi jeg har en lang arbejdsdag foran mig. Det får jeg ikke tid til i dag. Så umiddelbart, så er den her foundation en vinder. Super, super, super let dækning. Bestemt ikke til dig, der er into full coverage. Men hvis man godt kan lide et naturligt look, så kunne den her godt være en mulighed. I hvert fald, så synes jeg, den spiller, og den føles enormt behagelig på hovedet. Jeg tror, jeg går direkte ud og smider den her ud fra Essence. Det gjorde ondt at bruge. Der kom ikke rigtig noget farve af. Den farve, der kom af, var heldigvis fin i tonen. Jeg ved ikke, sådan en lille træfork her. Jeg er sgu ikke til det. Så ville jeg hellere have en, der bare sådan var en enkel filttip, som jeg selv kunne tegne hår med. Jeg synes, det bliver sgu lidt svært at styre, og når det så oven i købet gør ondt, og allerede føles tørt efter halvanden eller første gangs brug, så ja, så har vi ikke en vinde. Øjenskyggepaletten her.
Den er lidt som billigere øjenskyggepaletter er flest, en lille smule dusty. Øjenskyggerne, altså den her grønne, ser ud til, at den allerede sådan fader. Den ser ikke umiddelbart grøn ud længere. Den her kobberfarvede en var fin, men nu har jeg siddet og rørt ved resten af øjenskyggerne, og det er sgu egentlig lidt noget pudret stads, så det bliver ikke en anbefaling fra mig af, desværre. Eyelinerne er rigtig fortrøstningsfuld omkring. Jeg er vild med den her farve. Glæder mig helt vildt meget til at bruge den i løbet af ugen. Jeg kunne se den til sådan en rosa læbe, og så bare mega meget blå liner i den våde kant. Så det bliver lidt spændende. Den her gled rigtig, rigtig nemt på. Den sidder stadig præcis, som den skal. Der er heller ikke gået så lang tid. Men i forhold til, hvad jeg kender af Gosh's eyeliner, så plejer de at være skide gode. Så jeg har de bedste forhåbninger for dem her, men opdaterer jeg nede i beskrivelsesboksen. Jeg er lidt on the fence med den her mascara. Jeg synes, at børsten er for stor. Det skal jeg være ærlig at sige. Jeg synes, at børsten er for stor, og der er noget learning curve på den her, helt sikkert. Jeg synes, at den har fået mine vipper til at se rigtig, rigtig flotte ud. De er sorte, de er tætte, og de er pæne. At mit venstre øje ser lidt funky ud, har nok snarere noget med mine øjenvipper at gøre, end med mascaren at gøre, fordi det er noget, jeg oplever forholdsvis ofte. Lad os lige tage et kig på highlighteren en gang her. Nu lyser jeg på den, og I kan se, at der er en rigtig, rigtig, rigtig god sheen, men det er sgu glimmerstykker det hele. Der er ikke en farvet base. Og jeg foretrækker helt sikkert, at min highlighter er mere en sheen end en shimmer. Det er en præferencesag. Så den her highlighter er nok, hvis jeg beholder den og ikke giver den væk, så er det nok noget, jeg kommer til at bruge som en highlight topper, hvis jeg gerne lige vil have lidt ekstra glimmer. Men jeg synes simpelthen, at det bliver for meget at bruge, fordi ja, jeg er ikke til det der med glitterstykker. Det ved jeg, at der er mange, der synes, det er rigtig fedt. Det er bare ikke en personlig præference for mig, hvor ligger den henne. Men jeg synes, det er spændende at se, at de er kommet ud med highlighter. Den står jo også, den hedder jo også I'm Sparkling. Så det ligger lidt i navnet, og det er jo nok bare det, den lever op til. Det er en helt personlig præference her. Den kom jo på fint, og den giver også en god intensitet. Så jeg synes ikke, det er et dårligt produkt. Min personlige præference er bare mindre glimmer, mere sheen. Jeg takker af for i dag, og håber virkelig, at I kunne lide videoen. Husk at give den et like, hvis I kunne lide, hvad I så. Og så ses vi i min næste. Hej!